Med nummer 13, Kausit Vonzana. Med nummer 21, Cyril Kolov. Med nummer 22, Thomas Ramets. Med nummer 19, Conan Nemeth. Og for Danmark, med nummer 8, Brian Kjær Jørgensen. Færdig, der har vi de to wildcards med nummer 7, Rasmus Krog Jørgensen. Og med nummer 15, Stefan Kjær Olsen. Så har vi ved siden af Brian med nummer 12, Cedric Mannevi. 29, Angelo Pellegrini. Og 4, David Degali Epalsti. Vi er klar til finale! Det er 15 Det er et grønt flag lige om lidt. 15 sekunder. 5 sekunder. Så er vi klar til at starte. 50 euro på Esbjerg Gulvet til den, der tager starten. Hvem bliver det? Elina Florbrici fra Team Armansen. Cyril Kolov 2. Kausit Vonzana 3. Der bliver givet gas i boksen i aftens sidste i finalen med Florbrici og Cyril Kolov til de to første. Kausit Vonzana, tredjeplads. Brian Kjær Jørgensen har vi på 8. pladsen som bedste dansker. Men det er Florbrici med Cyril Kolov, Kausit Vonzana på 3. pladsen, og Jørgen gode problemer i godtiderne. Redden Angelo Pellegrini lige ekstra. Så har vi Philip Thorsson. Conan Nemeth, så ligger dyster med Brian Kjær Jørgensen. Jørgen Tunga. Det er Florbrici. Og fører på Kampensdag for Team Armansen. Det her ud, hvis den her stilling holder, så bliver Florbrici King of Herding. Lad os nu se kører nummer 12, Kausit Vonzana. Har problemer med at hænge på, men der er tørt opgang igen. Florbrici i pres. Oj, Kolov prøver at knække den. Og Cyril kører sammen på førstepladsen. Cyril Kolov med nummer 21 til der King of Herding. Kører sindssygt godt af i finalen. Florbrici på andenplads. Kausit Vonzana lige efter sig. David Degali Epalsti. Lykker kælderen med Thomas Ramets. Daniel Siegel og Stefan Kjær Olsen. Brian Kjær Jørgensen fundet ind i en rytme. Har altså været ude. Kører mange i. Rapportniveau. Han ikke har kørt de sidste 3 år. Ingen tvivl om, at de er hårdt for den kommand, og han er blevet 35 år gammel. Vi har finalen. Hold lige at se ham. Cyril Kolov. Kausit Vonzana på pladsen. Holder de hjem, så bliver det Kausit Vonzana, der bliver King of Herding 2011.
Ritchie. Og altså, Gåsebunds er der nået fra det, det kommer gående hen lidt langstarten, kører mod træt og udgående. Ellers så havde han blevet pink og færdig. Fantastisk finale. Her kan jeg også bedste dansk på 7. pladsen. Kommer Niels på top på 8. pladsen. Forbi Floyd Ritchie. Normal Limits. Ungarn altså over 91. Stor mand. Forsvarsmaskine. Uhyggelig hurtigt. Dårlig starter. Det var bare mere interessant for os andre. Vi er ude på sidste omgang for Cyril Kolon. Cyril Kolon på vej mod victory. Vinder i det. Her nummer 21. Etter Cyril Kolon kommer ned 2 og Floyd Ritchie kommer ind på 3. pladsen. Vi skal i gang med sejren i ganske få øjeblikke, hvor vi altså skal gå. Jeg har åbenbart lidt problemer her med at få champagne til at sprøjte. Er der ikke nogen franskmænd imellem? Vi må da have lidt forstand på champagneflasker i det mindste. Er der gang i den drop? Vinder Cyril Kolon kun med 2 og Floyd Ritchie på 3. pladsen. Og nu, mine damer og herrer, skal vi have kåret vinderen. King of Herding 2011. Ladies and gentlemen, Floyd Ritchie! Og han får her nummerpladen, så var det skyldigt bevis på, at han er blevet King of Herding. Han kører for Team Arvaldsen her i aften. Og samlet vinder altså over fredag og lørdag 10. I kæmper hånd til Floyd Ritchie, King of Herding! Og samtidig så har vi altså ikke mere til jer i aften. Det var finalen, det var lørdagens Supercross 2011 her i boksen. Der er ikke så meget mere at sige. Kan I komme rigtig godt videre herfra. Tak for i aften og gensyn i 2012.